Jeg har fået det her spørgsmål fra Rune af. Hvilken slange vil jeg anbefale som nybegynder? Og ja, da jeg selv startede ud med slanger som 11-årig, der var det kongepytonen. Der var den, jeg startede ud med, og synes den var nemmest. Man kan sige, at det den kræver, det er noget varme. Det er en afrikansk art, så det vil sige lidt varme. Det skal der til. Men det er en mega god begynder, da den får noget volume. Det, der er noget minus ved den, det er, at den kan gå i spisestop. Det er ikke noget, der er en fejl ved dem, der har dem. Det er bare noget, arten den kan finde på at gøre. Og 2, det er, at den er primært nataktiv. Men jeg har også en nummer 2, og det er simpelthen kornsnogen. Pantherophis scutatus. Den kræver ikke noget i varme. Nærmest. Den er mega nem, den er dagaktiv og også til at håndtere. Så det er nummer 2 anbefaling, hvis det er. Så jeg har 2 sådan foretrukne slangearter, som jeg vil anbefale. Og sidder du derude med det næste spørgsmål, som du synes, jeg skal svare på, så skriv det i kommentarfeltet, så skal mig og kornsnogen her nok svare på det. Rigtig god aften til jer.